Den her lyd kan man høre oftere og oftere i Grønne Mose. Lokalområdet har nemlig fået sig en ny veteran knallertklub. Vi går lidt i barndommen igen et eller andet sted, og så er det den der fællesskab. Vi bliver lidt drengerøv igen. Ja. Man føler sig lidt som en 15-16-årig knægt igen. Det er bare fedt. Og så kan vi ikke holde de gamle knallerter i ro meget længere. De skal ud på dagens første tur. The Madness Fynsland har 13 medlemmer, hvor størstedelen ikke kendte hinanden, inden klubben blev skabt af Danny Nielsen og Henrik Bæk. Altså, når man er i den alder her, det er sgu ikke skinem at få nogle nye venner. Fordi vi lever den der tomme rumme, man tager på arbejde, man kommer hjem og ja, ser noget fjernsyn, man går i seng. Men nu kan klubbens medlemmer mødes hver 14. dag med en knallert mellem benene. Og alle er velkommen, ung som gammel. Faktisk er der 50 års forskel mellem klubbens ældste og yngste medlem. 15-årige Oliver Johansen har titlen som det yngste medlem i klubben. Det er fedt, at der er et sammenhold om de her gamle knallerter, og de ikke bare bliver smidt væk. Og han kan dele sammenholdet med sin far, der også er medlem i klubben. Vi holder meget af at gøre ting sammen, og det synes jeg er fantastisk. Det er en mulighed. Det er sjovere, end de sidder foran en skærm, for eksempel. Pitstoppet er overstået, og de gamle knallerter skal køre den sidste del af dagens tur. Og skulle man sidde derhjemme med en veteranknallert i garagen, så er der fri mulighed for at søge om optagelse i klubben. Det kræver bare, at man hiver fat i præsidenten og vicepræsidenten. Hvis kemien er der, så kører vi den derfra. Og selvom lokalsamfundet har taget godt imod de nye lederviste, så skulle flere af medlemmernes koner lige vende sig til tanken. Til at starte med, så tror jeg nok, de sagde, hold kæft, I er tosset, mand. Altså, ej, nu må I stoppe, og I er gået i panikalderen, og hvad har vi? Men jeg tror nok også, at de har fået øjnene op for nu, at det var ikke bare lige noget, vi sådan bare lige fandt på, og så holdt det i 14 dage, og så gad vi ikke det mere. Jeg tror godt, de er ved at finde ud af, at vi egentlig er ved at skabe noget ret fedt. Køreturen er slut, og den afsluttes med et... Skål! Oh, ja. Alle er velkommen. Fra 15 år op efter, og om man er mand, kvinde eller hvad man end er, så er man velkommen.